Jeg kunne zoome længere ud. Nej. Du kan godt se, det er for alle. Jo, det kan jeg sagtens se. Det er også meget lort herinde jo. Jeg kan se, om jeg kan sende den her. Kan du se en knap her med på? Du lige klikke på? Ja. Prøv at klikke på den. Jo, der. Lyser den? Ja, nu blinker den bare. Så hvis man er den givet til sådan der. Har du lige telefonen? Nej. Lyser den? Nej. What? Hvorfor slår den nu fra igen? Kan du ikke lyse op? Se. Ja, jeg tror sgu da, du vil falde væk nu her. Ja, fuck det. Whatever. Og pas på glasset på gulvet. Tog den. Ja. Okay, så falder over det lyse. Røv. Det er skruetrækker. Ja, jeg tager ikke en skid. Glasskår over det hele. Husk lige at finde en kant, hvor du kan tørre glasskår af igen. Jordan. Husk lige, hvis du tror, du på glasskår, så kan du lige tage at tørre dine fødder af i kanten af det andet. Der er sygt mange skruer her jo. Hvad er det? Det er en lampe. En fuldt ud virkende lampe. Nice. Kæft til. Du går bare fremad. Så bare til, hvis du har mig op foran. Ja, det er dejligt at se, at vi går foran. Den her må vi også sidst. Okay, godt stille. En hund. Nogle skier. Skier. Vi skal gå herinde, når man om den. Nej, det ved jeg ikke. For jeg kan ikke se noget, der er glasskår over det hele. Det er det. Og nu hvor der står. Pas på der er rigtig meget glas lige der. Måske på banen. Og der har vi lige været. Og så? Så er det klokken i gang. Jeg skulle da også cykle det her. Fuck, der er også bare mange rum. Det er jo et kæmpe hus, det her. Det er kæmpe, det er stort. Øj, væggen er faldet ned her. Nej, det er en dør. Isa Harald. Okay. Synes du virkelig, det lugter så slemt? Jeg ved ikke, hvor mange for at ændre en ting. Hvad er det for noget? Der ligger en sæv der. Jeg ved det, hvad det viser sidst. Fuck, så LTE for. LTL? Ja. Nå, det ved jeg sgu ikke. Jo. Der er nogen i folk, der skriver LOL. Mathias Løb.
til pudder. Oj. Pas på gulvet her, Rob. Og lige... Jeg vil gerne se sådan en ting, der er på gulvet. Nå ja. Pas på gulvet udlagt bagved os, bare lige så du ikke smadrer igennem. Det er gulv, det der, og det er lavet sten, det er fint. Bare prøv at gå på alt andet end glas, så meget du kan nu. Og træ, puder, alt sådan noget. Ja. De der skrifter, de går bare lidt ærgerligt. 10 sådan.